Vi vil se på cache-funktionerne i WordMath. Som eksemplet her, der vil vi prøve at beskrive sammenhængen mellem iskuglens rumfang og den tid, der er gået, siden iskuglen begyndte at smelte, som kan beskrives ved funktionen v. Funktionen v, det er altså den tid, der er gået i minutter, altså 4/3 gange med pi, gange med 26,5 minus 0,1 gange med t/3. Når man skal indtaste et regneudtryk i WordMath, så holder man alt-tasten nede og trykker på M. Så kommer der en lille regneboks op her, og her skriver vi 4 divideret med 3 ganget med pi. Pi er et specialtegn, som vi går op og finder heroppe. Det står her. Her er pi gange med parentes begyndt 26,5 minus 0,1, og ved forsøgets start, der er t jo altså bare 0. Parentes slut. Opløftet i tredje. Man holder shift-tasten nede, og så trykker man på hatten herover, og så først når vi trykker 3, kommer 3-tallet frem. Nu har vi skrevet vores regneudtryk ned, og når vi nu skal til at regne det ud, så holder vi B nede, eller alt-tasten nede og trykker på B. Så kan vi se, nu får vi så skrevet tallet ud her, gange med P. Det er fordi, at WordMath, den står til en eksakt beregning. Hvis vi sætter ned på numeriske, og trykker alt B en gang til, så kommer den ud som en skabelig notation, og når vi nu går tilbage og trykker alt B en gang til, så har vi det endelige resultat. Lidt langhåret, den lever lidt sit eget liv. Resultatet er i kubikmillimeter. Vi kan lige slette det her 0, det er der ingen grund til at have med. Vi trykker millimeter, og igen laver vi den her lille hat, og trykker på 3, og når vi så trykker enter, så står funktionsudtrykket rigtigt. Man kan eventuelt sætte den her, og gå op og højrestille udtrykket. I opgave 5.5 skal vi finde tiden fra forsøgets begyndelse til rumfanget er blevet 39.000 kubikmillimeter. Kubikken får vi heroppe. 3. Hvis vi sætter 39.000 ind på VAT's plads, har vi reduceret hele udtrykket til en ligning. Igen holder vi alt-tast nede, mens vi trykker M for at få et regnefelt op. Vi skriver så de 39.000, sættes lig med 4/3 ganget med pi gange med 26,5 minus 0,1 gange med t, parentes slut, opløftet i tredje. Når nu vi vil have regnet det her ud, så i stedet for at trykke alt B for beregn, så trykker vi alt L for ligningsløsning. Alt L. Vi går ind og vælger T. Og så fortsætter den hernede. Det her er et lidt langhåret udtryk, men det er et meget præcist udtryk. Igen går vi ind i WordMath og prøver at få det udskrevet som et decimaltal. Alt B. 63,63. Det vil sige, at det går 54,63 minutter.